Elevation er startet som en ting blandt fire bands. Fire bands, som har kendt hinanden i lang tid og har spillet sammen mange forskellige jobs rundt omkring, små nuse jobs på de danske spillesteder. Vi har egentlig lært hinanden at kende med en tilfældighed, men vi er så kommet så langt, så at for et års tid siden, der besluttede vi os for at lave en lille sammenslutning af de fire bands. Og prøve at se, hvad det kunne give af positive aspekter at slå fire bands sammen, og hvordan vi så kunne nå længere ved at bruge hinandens kontakter til spillesteder og til alt muligt forskelligt. Og det er jo vigtigt at sætte streg under, at det er ikke en ting, som foregiver at være et pladeselskab. Det er ikke engang en forening, det er bare en sammenslutning. Det er en ting, som vi har sammen. Så nu må jeg så spørge, hvorfor så udgive det et navn? Det er også noget, jeg har tænkt over, men en god grund er, at hvis man foregiver at have den helt store idé, så er der sikkert mange, der hopper på den. Og det er så også givet en masse resultater, at der har været et koncept. Vi er jo i konceptets tidsalder. Så det er sådan en af grundene til, at jeg synes, det er et sjovt navn. Det er vel også lidt i samme måde, som man overhovedet har et band, om netop, at der skal være en eller anden form for genkendelighedseffekt. Ved at vi kan håbe på, at hvis folk lægger mærke til navnet Elevation, jamen så er det forhåbentlig noget, de husker, og om de kan lide det eller ej. Og plus at hvis de hører navnet Elevation, så tænker de automatisk på fire bands, i stedet for at tænke på ét band. Ja. Og så er der også det helt andet aspekt, som er, at det var også når vi snakker om, at vi startede det, og som vi stadigvæk mener, at vi vil godt have, at det her det er en inspiration for folk. Vi vil godt have, at det er en inspiration for folk til at se, at det ikke handler om at konkurrere nødvendigt, men handler måske om at samarbejde og drage nytte af hinanden, hvad vi kan gøre sammen. Og der er det sådan lidt, hvis folk kan sætte fire bands, der arbejder sammen, som er gode venner, som ikke nødvendigt skriver kontrakt på hinanden, hvorfor kan de så ikke gøre det med nogle af deres bands og deres venner? Så kan man sige, at navnet kan ligesom meget godt illustrere det, der sådan, det er vores allesammen drømme eller intentioner et eller andet sted. På en eller anden måde bevæger os opad den her sådan lidt brugede verden af folk, der gerne vil lave musik. Fordi hele ideen med Elevation er jo at udskille sig fra den der kæmpe store mængde af bands, som bare alle sammen gerne vil det samme. Og så ved fælles hjælp og fælles kontakter og sådan noget, prøve at komme lidt længere end alle de andre, i stedet for bare at være en del af massen. Og jeg synes allerede, det har virket meget godt for os, at vi sådan har fået fokus på fire bands bare via et fællesskab. Og det fokus, det vil vi aldrig nogensinde tale personligt for vores bands vedkommende have opnået. Det kunne ikke have lade sig gøre med de samme kontakter, men vi har udbredt det meget mere til allerede bare sådan vores egen lille idé om, hvordan det skal foregå, har allerede hjulpet til, at vi kommer meget længere, end vi kunne have gjort på egen hånd. Vi har også forskellige ambitioner med bandslag, men det er jo det er også for at gøre det nemmere for os selv. Det er også for at drage nytte af de ting, som eksempelvis Jakob kan, og som eksempelvis jeg kan. Så det handler jo ikke kun om fremskridt, det handler også om at gøre det nemmere. Så det er det med, som vi skal gøre. Not in front.
Thank you.
huset i aften på en sten 30, hvilket så er vores fire decideret elevation show, alle fire bands er bekendt på samme tid. Og det har faktisk artet sig sådan, at, det, at hver af de fire jobs ligesom er blevet til noget igennem en fra hvert bands kontrakt. Så man kan sige, der har vi så alle sammen på en eller anden måde skaffet hinanden et spillejob. Det ville vi jo ikke have fået, hvis ikke vi havde lavet det på den her måde. Så allerede på den måde, kan man sige, at jeg har givet en eller anden form for afkast. Noget af det, der kan undre mig, det er, at altså, personligt synes jeg ikke, det var nogen speciel nyskabende idé. Jeg synes, det var en god idé, men jeg kunne ikke forstå, jeg kan ikke forstå, at når folk de hører det, så snakker de som om, hvad er det, og de kan ikke forstå sådan hele konceptet i det, og hvorfor I stod sammen fire bands, hvad ved I med det? Og så siger man sådan ganske simpelt, hvad det er, der handler om, og så siger de, det er sgu da en god idé, altså hvad... Så tænker jeg, hvorfor fanden er der ikke nogen, der har fundet på det noget før? Altså, hvad er det, der sker med de bands, som står ude i øvelokalet og spiller sig selv ihjel og venter på, at der kommer en eller anden kæmpe stor pladehaj kørende i en limousine og dunker dem oven i hovedet med sådan en pladekontrakt på 10 plader? Hvad er det, der gør, at de bands, de ikke får lyst til at, ja, og sådan mindes med nogle andre og opnå hele, altså alt det fællesskab, som vi har fået, er én ting, men også altså alle de ting som spillejobs og gode hjemmesider og en compilationplade og sådan kontakter rundt omkring. Synes, det kan godt undre mig, at det kan være så nyt for folk. Altså, jeg kan simpelthen ikke tro, at det er os, der har opfundet hele den idé. Hvis man er lidt pessimist, så er det jo fordi, at det her samfund det er så dybt præget af den konkurrencementalitet, som visse økonomiske strukturer har indpræget. At det er så dybt fremmed for folk at tro, at man kan arbejde sammen uden andet formål end det, at man hjælper hinanden. Uden andet mål med det, at man skal gøre det godt for hinanden og gøre det fedt for hinanden at lave det her. Og ikke nødvendigvis sådan noget med, at så er der en vinder, og så er der tre andre tabere. Yeah.
Hvis det band så skulle få lov til at stikke ud ind i den der verden, et trin over den, som vi befinder os i, så ville der et eller andet sted også kunne komme os andre til gavn, det jeg tror. Plus at det fungerer også som inspiration. Altså, der er jo nogle af de bands her i aften, som allerede ruder med nogle kontrakter hister her, ikke med pladserskaber. Og jeg kan ikke sige andet, men jeg synes, at det må da være dybt inspirerende for andre. I hvert fald i vores fællesskaber, og bare se, hvad de andre opnår. Kan opnå, eller har opnået, og så ligesom presse sig selv til at sige, jamen det skal vi fandme også, så må vi bare arbejde det mere. Jeg synes, det er ikke en indbyrdes konkurrence, men det er sådan, man bliver inspireret af de ting, som hinanden opnår. Når nogen tager på tur, så tænker man, det skal vi fandme også. Eller, når nogen laver en god indspilning, ikke, så får man ligesom øjnene op for, hvad fanden der er muligt. Og alt det, som man troede ikke kunne lade sig gøre, jamen, det kan lige pludselig lade sig gøre her. Jeg synes, hvad jeg ser, der sker i det her fællesskab, det er allerede overstiget min fantasi en masse gange. Altså, jeg kan slet ikke begribe alle de ting, som vi har opnået med tur. Og ja, det er så ikke lige mit band i øjeblikket, men altså, det, alle de ting, som der er sket, det kan jeg slet ikke. Det havde jeg ikke kunne forestille mig for lang tid siden. We're gonna make it.
Love to take you out.
Han er en sygelig lille dreng, ikke? Måske handler alt det her i virkeligheden om at udrydde vidnerne til det oprindelige.